Hej alle sammen, det her det er Lukas, min fætter, og jeg er Nico, hans fætter. Nå. Men den her kanal, vi har lavet, der hedder Tips og Tricks for dig, den skal vi bruge til at lægge en masse sjove ting ud. For eksempel, lige nu skal jeg lære jer, hvordan du gør det her. Sådan her. Og vi skal lære jer, hvordan man... Shit, det var dårligt. Hvordan man jonglerer. Og en masse andre ting. For eksempel alt muligt. Alle mulige lifehacks og sådan noget. Men i hvert fald, nu vil jeg vise jer, hvordan man laver snore på fingre. Godt. Til at starte med. Gør du sådan her. Bare sidder lidt sådan her. Var det ikke sådan, du gjorde? For at lære det. Hallo. Jo. Okay. Han sad også sådan her. Og så til sidst begyndte han at snore. Så begyndte han at kaste op. Så begyndte han at kunne gøre sådan der. Og så til sidst kan man gøre sådan her. Og så... Og så... Og det er kun med den bold, man øver sig med selvfølgelig. Jeg kan gøre det med alle. Alle bolde, der er hårde nok. Så gør det med. Jeg kan ikke med en punkteret. Men det er egentlig ikke så svært. Lad os nu sige, at jeg er nybegynder. Så vil du nok lære det så hurtigt her. Så sådan her et par 20 gange. Så spoler vi bare lidt videre. Nu har jeg lavet 20, siger vi. Så kan jeg gøre sådan her. Kast, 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 kast. 20 gange. Så begynder jeg at kunne op sådan der 20 gange. Så begynder jeg at kunne ud. Og sådan der. Så begynder jeg at kunne kaste over på den anden finger langsomt. Jeg skal tisse. Sådan der. Og så begynder jeg at kunne. Nå, vi må sige farvel. Hej hej YouTube. Farvel YouTube.